kan noget helt specielt. Også bringe minderne tilbage hos ældre med demens. Derfor inviterede Slagelse Kommune i dag til erindringsbal på Musholm Feriecenter i Korsør. Lidt god musik gør alle mennesker glade. Jeg synes, det er altid flot. Det er en rigtig god eftermiddag. Også når man har demens, som Claus Jensens kone Ellen Jensen. Selvom man ikke er ret god til at sige noget, så kan man synge med. Og det er lige præcis en af de vigtigste årsager til, at Slagelse Kommune for 7. gang arrangerer erindringsbal. Det er jo sådan, at selvom man har en svær demens, så det sidste, man glemmer, det er faktisk musik og sang. Det er helt vildt. Så det lukker noget op inde bagved. Det er dejligt. På scenen er Svend Nikolajsens orkester, og en af sangerne kan også mærke, hvordan musikken skaber glæde. De lever med, selvom de måske er immobile eller noget på anden led, men så er de med, når vi laver noget, og det synes jeg er fantastisk. Orkestret gør det jo også fantastisk godt, det synes jeg. Og det er dejligt at se mennesker blive glade. Jamen det er jo det fra vi var unge. Henning Milén har jo lige givet os elefantsangen, og Kald i kærlighed er også lige blevet spillet, og det er jo nogle af dem, vi kender. Dansegulvet er godt fyldt op, men andre nyder sangene nede ved bordene. Jeg har en brækket ryg til at danse, ikke mere, men jeg kan godt lide det ellers. Hvad med dig, John? Jeg kan ikke undvære min rollator. Min balance er væk. Og så er det godt, at eftermiddagen også byder på masser af kaffe, og ikke mindst kage. Jeg har fået 3 stykker. Han har fået 3 stykker. Så det var god. Og det må du godt. Ja. Jeg var efter mig. Det er frygteligt med dig. Lækker lavkage og musikalske minder for humøret i top. Det kan Claus Jensen også se på sin kone. På øjnene. Smilet. Når man har kendt hinanden i så mange år, så kan man jo se det. Efter 2,5 timer er det tid til at sige farvel, men det betyder ikke, at festen er forbi. Og så ved jeg også, at de plejer at synge hele vejen hjem i bussen. Det går lige i hjertet.